Nå, fik I så noget lavet i dag? Jo, vi fik en hel del over bord. Ja, I fik vel nogen bag over bord, kan jeg forestille mig. Nå ja, altså en enkelt øl skal der til for at holde pendul i swing. Ja, erkender de pendul, den skal have en øl hver halv time, ellers så går den helt stå. Ja, nu behøver du jo heller ikke ligefrem at udlevere med gramofonbladet, vel?